gøre, hvis ikke de havde kvinderne. Det er dem, der opdrager børnene, føder den først, og så opdrager den. Det er dem, der passer manden derhjemme, for det er det største barn, vi har. Tænk, hvor mange mænd, der straffes hver dag. Når de kommer træt hjem fra deres arbejde og glæder sig til et festligt måltid, og hun har ikke givet lave en klap ud af jer. Og har heller ikke talent til det. Det er ikke en her hvem som helst, men de danske gastronomers næster, restauratør Ejler Jørgensen. Han kæmpede med kobbergryder og hvidløgspresse for at uddrive den hjemlige sovs- og kartoffeltradition til fordel for det franske køkken. Mænd er skabere, kunstnere. Det er kvinder ikke. De kan bare føde og lave dårlig mad. Gode tider var gjort bedre. Flere fik råd til at leve for at spise.